Kan du mærke, at det er tiden til, at du bryder ud af den her begrænsede kasse, som livet kan være af pligter og præstation, og det her med at forsøge at passe ind, og i stedet åbner for et meget rigere liv for dig, der hvor du gør det, der giver mening, og der hvor du gør den forskel, du er her for. Så vil jeg rigtig gerne invitere dig til min 4-dages Upgrade Your Life Challenge. På de 4 dage, der lærer du de 3 nøgler, du skal bruge, som gør dig i stand til at skabe den her forandring. Vi starter mandag den 30. maj, og så er der ellers 4 dage frem til 2. juni. Men vi laver altså allerede en kickstart om søndagen den 29. maj, så hold øje. Prøv at høre, jeg vil glæde mig mega meget til at se dig til Upgrade, men jeg vil glæde mig endnu mere over, hvis du virkelig får skabt den her opgradering og forandring inde i dig, så du kan stå meget mere frem som den, du er, og gøre den forskel, du er her for. Vi ses.